Nu skal vi lege. Du skal nemlig lære at holde hovedet og bolden over vandet. Legen er en fangeleg, der starter med én fanger. Alle andre har en bold, som fangeren skal prøve at puffe i vandet. Når en spiller mister sin bold, bliver han eller hun selv fanger. Så bolden må ikke røre vandet, og spillerne må kun bruge én hånd til at holde den. Spillerne skal prøve på at lave kraftige benspark, både når de svømmer og når de træder vandet. På den måde holder du bolden over vandet.